Ja, Martin, i dag så skal vi prøve at lave en napoleonshat. Meget lækkert. Og vi starter selvfølgelig med at vaske fingre og vaske bordet, så det er alting er rent. Jeg går i gang. Og Ole, napoleonshat, hvad består den af? Vi har lavet en linsedej, ja. Og den linsedej kører man på samme måde som specier. Så lidt som muligt. Så har vi noget marcipan, som vi blander med florsukker og en æggehvide. Og til sidst skal vi have smeltet chokolade og have dyppet bunden. Ja. Tre moment, enkelt. Så tager vi noget marcipan fra Odense. Det kan være hvilken som helst anden. Ja. Ja. Og en tredjedel florsukker. Det har vi vejet af, og der var 110 gram her. Og så skal vi have en æggehvide. Den ryger ned i. Og så skal det blandes. Og så ændrer jeg bare. Ja. Til en fast masse. Ja, så er det blevet ældet færdigt. Og så tager vi den og lægger den op på bordet og får den skåret ud, får det vejet. Og så 150 gram, siger du? Vi tager 150 gram, og så laver vi en pølse, som er lige lange, og så deler vi den i 10. Så deler vi den her i 10, ja. Og så er der 10 napoleonshatte her. Ja. Smart. Et lille trick, Martin, når vi måler, så gør vi sådan, og måler fra den anden side, så har vi midten. Så ved du, at der skal være 5 på hver side, som er nogenlunde lige store. Ole, så det næste step, det kunne være chokoladen. Chokoladen er lidt tid om at smelte, så den sætter vi i gang nu. Ja. Vi tager lidt chokolade. Ja. Og ren chokolade kan ofte være lidt for tykt at dyppe kagerne i, så vi tager lige en lille palmin, som smelter med. Ja, sætter vi den til at koge i den her. Den lavede vi i går, den her. Den lavede vi i går, og den har ligget på køl i et halvt døgn, så nu skal vi lige have den arbejdet sammen, Martin, så vi kan bruge den. Ja, vi skal rulle den ud. Den skal laves dagen før, ja. Så bliver det bedst. Så ruller vi den nu i den tykkelse, vi vil have på. Det er en halv centimeter, eller? Mørdejen. Ja, lidt mindre måske end en halv centimeter. Så 4 millimeter. Og så tager vi lidt, løfter vi dejen fra bordet, så vi får lidt mel. Så tager vi en udstikker, ja. Og laver sådan nogle runde. Og et lille trick, Martin, ja. Tag en mørdej op i hånden, ja. Og læg en marcipan på. Ja. Så lægger du den ned mellem tommelfingeren og pegefingeren. Her. Sådan, ja. Og så bruger du din pegefinger. Så klemmer jeg nu, eller hvad? Og så klemmer du. Skal jeg også klemme herinde, eller hvad? Ja, klemme alle tre fingre sammen. Nej, ikke tommelfingeren. Sådan her. Sådan der. Og så lige tryk den ned mod bordet, så står den sådan. Ja, det må jeg lige prøve igen. Vi kører en gang til. Sådan her. Sådan tommelfingeren her. Og pegefingeren. En tredjedel, og så ja. Den sidste pegefinger. Og så ned på bordet. Ja. Så skal vi have dem i ovnen, Martin. Ja. Og der har vi sat ovnen på 210 grader. Og ja. Så er det en 7-8 minutter. Så er vi klar med den smeltede chokolade. Så skal de dyppes i chokolade. Ja, og vi har som sagt lige lidt palmin i, så den ikke bliver så tyk flyende. Ja, og så skal lige skraver den af på kanten der, så skal du se. Og så bare ned på papiret, manden. Ja. Ole, jeg kan huske, i 80'erne, da jeg var dreng, der kunne man købe 4 af dem her, mener jeg, for 10 kroner. Ja, men jeg tror stadigvæk, det er danskernes foretrukne tørkage. Den er jo mega lækker. Ja, det er det. Og som I selv har set, ret enkelt at lave. Hvor mange endte vi med at få lavet? Vi fik lavet 32. 32, ja. Og hvad synes du, Ole og jeg, vi skal lave næste gang? Skriv det ned i kommentarfeltet. Det bliver ikke kringende, fordi det tager alt for lang tid, men en eller anden konditorkage. Ja, vi ses.